Dette er en præstationsvideo, der skal forklare, hvordan man bruger Google Docs. Google Docs finder man inde i sit Google Drive. Derinde har man, og Google Drive finder man, hvis man er i en hvilken som helst Google-ting, det kan f.eks. bare være google.dk, og man er logget ind, så er der sådan nogle prikker heroppe, dem kan man trykke på, og der er der en her, der hedder Drive. Når man trykker på den, så kommer man ind til det her, det er min startside inden Google Drive, og der har jeg en knap herovre, hvor der står ny. Den kan man trykke på, og så kan man vælge Google Docs. Når man trykker på Google Docs, så får man en side frem, som i bund og grund ligner et Word-fil rigtig, rigtig meget, altså en A4-side, som man kan skrive ting på. Og det er i bund og grund det, Google Docs er. Det skal selvfølgelig have et navn, så vi kalder lige den her for test. Det fine ved Google Docs er ikke, at det er ligesom Word. Det fine er, at der er flere, der kan skrive i det samtidig, at man kan dele ting med hinanden. Det er sådan set den bedste ting på Google Docs. Det gør man oppe under del heroppe. Lige nu er den kun for mig, som man kan se. Men det kan jeg ændre på. Man kunne for eksempel forestille sig, at jeg gerne ville dele det, lige præcis det her dokument med Christina. Så skriver jeg hendes mail og trykker send. Når jeg gør det, så betyder det, at hun også kan redigere i det her dokument. Det kan man se, fordi at der er den her tegn, som er en pind, som viser, at hun kan skrive. Jeg kan også sige, at hun kun må se dokumentet, så hun kan læse i det, eller at hun kan sætte kommentarer, men ikke ændre i teksten. Nu vælger jeg det, at hun også kan lov til at redigere, og så sender jeg dokumentet til hende. Nu har hun fået en e-mail, hvor i hun kan se, at hun har ret til at redigere i lige præcis det her dokument. Det er selvfølgelig lidt bøvlet, hvis det er, at man skal præsentere det for alle sine elever og skrive deres e-mail ind en af gangen, så der findes en nem måde at dele med mange på. Det foregår også op under del her. Man skal trykke på avanceret hernede. Lige nu står den til, at der kun er en bestemt person adgang. Det er mig og Christina. Men det kan jeg redigere. Jeg kan sige, at alle, som har linket, skal have en adgang. Og der kan jeg, ligesom ved Christina, vælge, om de skal kunne se det, eller de også skal kunne redigere, eller kunne kommentere. Jeg vælger, at de skal kunne se det her dokument, og så trykker jeg igen. Så betyder det, at alle, der har linket til det her dokument, de har adgang til det. Det vil sige, at jeg sådan set bare skal give mine elever lige præcis det her link. Det kan jeg for eksempel gøre på lektionen på Lektio, eller jeg kan sende det til dem i en mail på First Class konferencen, eller hvordan man ellers synes, man skal dele et link med dem. Derefter trykker jeg blot udfør, og nu har de alle sammen adgang. Det var det.